Godmorgen, folk. Vi er lige vågen. Tredje dag. Vi skal ud og se gospel der i kirke. Ja. Ja, i går, der hyggede vi os max. I går, der var vi på Wall Street og mødte JC. Eller for hans lillebror, hvis man kan sige det sådan. Ej, jeg tror ikke. Jeg tror, det var på Times Square. Times Square? Det er fandme en ny... Vi tog en sort taxa, og så var der et langt, godt stykke tid, hvor jeg ikke fik filmet noget. Det var fordi mit kamera, det var ved at dø. That sucks. Jeg håber, at filmen giver mening i livet, så. Jens? Har du noget at sige? Ja, Jens. Har en puls overhovedet? Vi skal ned og have morgen. Jeg har nok skal ned og have. Og vi har lige været i bad. Ja, det var fandme godt. Vi er bare max klar. Jeg tror vi... Hvor tager vi en Starbucks? En Starbucks, vi får en croton med chokolade. Croton. Croton. Vi skal have en croissant. Vi skal have en croissant med kaffe og... kakao. Og så fyrer vi bare H&M bagefter. Vi gider simpelthen ikke, at det gør os. Nej, jeg driller bare. Glem det. Så hvor skal vi bedre en øl? Dat sugemærk. Dat sugemærk. Det sugemærkes. Hvad gør du bare det? Vi spiser morgenmad på Starbucks. Vi har lige fået morgenmad på Starbucks. Nu skal vi ud og se på nogle nere og synge. Jamen, er det ikke det, der er planen? Jo. Så René. Nej, det var ikke, at du slaver. Nu må du fandme det. Ubetalt arbejder. Det er sådan set egentlig, de får lov til at leve. Vi er i Harlem, og der er kun sorte mennesker. Så ikke alle lukker det. Der er kun sorte mennesker. Det er i hvert fald lidt mere ghetto-stil end New York. Der er faktisk tæt på at være udelukkende sorte mennesker. Og vi er ikke racister. Overhovedet ikke. Vi er simpelthen kommet helt ind til hjertet af stammen, indianerstammen. Ja. Og det er som sagt på det nordlige Manhattan. Ja. Hvor Mads? Havde du betalt, at man i bananer i stedet for... Okay. Ja, du, nu begynder du på det racistiske. Og det nej. Nej, det er nok med kylling, man betaler med. Eller vandmelon. Nej, så står vi. Sara, ja. Hvad synes du om vores kirkebesøg? Jeg synes faktisk, det var ret fedt. Det var en fed oplevelse. Jeg synes faktisk, det var ret fedt. Altså det der med, hvor de kommer op bedre med penge, det var måske... De havde det sjovt i hvert fald. Det havde de i hvert fald. Det var fedt at se det der sammenhold, de havde. Ja. Ja. Men de sagde amen ret mange gange i træk. De sagde mere. Faktisk, de gentog sig selv ret mange gange. Ja. Men det var sjovt også. Så der skulle synge ham der, lige der til start. Og det var også virkelig højt. Det gjorde lidt nas i øregangen. Jeg gjorde ikke det. Der fik jeg sgu godt. Men det var fedt. Vi måtte desværre ikke filme inden i kirken. Så derfor så har vi det ikke med. Det er lidt ærgerligt. Det var ret ærgerligt. Så vi var bare... Vi må male det. Det var ret sure over kameraet, faktisk. Ja, det var ret galt. Hvor mange gange har du refilled den her? Tredje gang. Fedt. Vi står simpelthen i Central Park. Strawberry Fields. Og vi tænker lidt, der er noget med John Lennons sang, der gør. Ja, det tror jeg også. Men John Lennon, han boede nemlig lige derovre. Ja. Og det var lige her rundt om hjørnet, et eller andet sted, han på skud, tror jeg. Var det ikke? Jo, det var det. Der er... Sorry. Han blev skudt lige over. Central Park. We were sitting in the
Hvert år er der 9.000 danskere, der forsvinder. Mere end halvdelen bliver fundet inden for en måned. 6 bliver aldrig fundet. Ja. Det er kritisk. Det er ikke godt, det her. Vi mister kontakten med de andre. Vi er blevet væk fra flokken af. Og... vi har ikke mere mad. Vi har ikke noget mad. Vi begynder snart at spise hinanden. Vores dollars er ved at løbe op. De hjemløse er vores eneste venner lige. Ham derovre ligger derovre. Nej. Ja, jeg tænker lidt, der går ret mange timer, før vi er ude i kannibalismen. Men Central Park er ret stor. Så det er ikke, man kan ikke finde ud på en dag. Eller nu. Det tager lang tid. Jeg tror, der er en love ham der. Vi er taget offroad nu. Ja. Og vi kan ikke finde de andre. Midt i Central Park. Der ligger en mand og sover. Der ligger en mand og sover. Det skal han have lov til. Han ligger på maven og sover. Han trækker ikke vejret. Han tror, han har en puls. Der er altid hjemløse, bror hjemme. Det kan godt være, han ikke har en puls. Jeg er ikke meget for at tjekke det. Jamen, vi er næsten nødt til at spørge, om han er okay, jo. Ej, han tager en lur. Så man råber om hjælp eller ikke. Offroad Central Park. Og vi aner ikke, hvor vi er henne. Vi er nede her. Er det en cykelrute, der? Jeg tror, hun er død. Tror du? Jeg ved ikke, han ligger helt iskold. Jeg spurgte, om okay, så kommer der en reaktion. Ja. Vi er her. Og vi skal derover. Og Central Park er max stor. Ja, held og lykke til os. Det er også en del større, end jeg regner med.